Opgave 3 i HF Matematik C, eksamensættet fra december 2012. Det her er en trekantopgave, og vi får givet sidelængderne i en trekant ABC. Og der er tre delopgaver, nemlig at vi skal bestemme vinkel B, og vi skal bestemme arealet af trekanten ABC, og endelig at vi skal bestemme længden AD, hvor D er bestemt som fodpunktet for højden fra vinkel C. Ja, men vi går i gang. Man skal jo altid sørge for at tegne en skitse af trekanten. Og det første spørgsmål gik ud på at bestemme vinkel B. Og vi får opgivet alle tre sidelængder og skal finde en vinkel, og så er det passende at bruge, eller så er cosinusrelationen en oplagt løsningsmodel. Fordi cosinusrelationen for vilkårlige trekanter, det giver jo netop en sammenhæng imellem de tre sidelængder og en vinkel i trekanten. Så jeg har skrevet cosinusrelationen op for vinkel B, og nu er det jo vinkel B, jeg vil finde, så jeg isolerer simpelthen vinklen også ved at bruge invers cosinus. Og derefter sætter jeg ind, hvad A og B og C er. Og læg mærke til, at jeg har skrevet lille A, lille B og lille C på min figur. Det er en god idé, når man vil i sine udregninger gerne vil bruge nogle betegnelser, så skal de også helst stå på ens figur. Så er det simpelthen at taste det her ind i lommeregneren, og så får vi, at vinkel B er 49,7 grader, hvis vi runder af til en decimal. Og det var jo præcis det, vi skulle vise. Næste delspørgsmål, det drejede sig om at bestemme arealet af trekant ABC. Og vi kan bruge en arealformel, som hedder, at trekantens areal er lige med en halv gange produktet af to af sidelængderne her, A og C, og så gange med sinus til den mellemliggende vinkel mellem de to sider A og C. Og det er jo præcis vinkel B, som vi jo lige har regnet ud. Så vi kender både sidelængden lille A og lille C, og vi kender også vinkel B, så det er bare at sætte ind i formlen og beregne, at arealet af trekant ABC er 11,3. Sidste delspørgsmål, der skal vi lige have tegnet højden fra vinkel C, og fodpunktet af højden, det punkt kalder vi for D. Og vi kommer til at betragte trekant BCD, som jo så er en retvinklet trekant, fordi den får vi brug for, når vi skal beregne sidelængden AD. Sidelængden AD ligger godt nok ikke i trekant BCD, men hvis vi nu kan bestemme siden BD, ja, så kan vi nemt beregne siden AD. Så det vil vi gå i gang med. Og vi udnytter, at trekant BCD er retvinklet, så derfor så gælder der den her formel, at cosinus til vinkel B er lige med den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Men den hosliggende katete, det er jo den, der hedder BD. Hypotenusen er 4 lang, det er lille a. Og vinkel B, den beregnede vi i første delopgave. Så jeg isolerer sidelængden BD og får regnet ud, at den er 2,6. Så nu ved jeg, at BD er 2,6, og jeg ved, at hele stykket AB, altså lille c, det er 7,4. Og så kan jeg regne ud, at AD, det må være hele stykket AB minus BD, og det giver 4,8. Ja, det var slut på opgave 3.